Hej alle sammen, mig Peter Forbakne, og her kommer jeg med en lille information om min challenge på en måde, fordi at her fra i morgen af, så skal jeg på efterskole, og det vil så sige, at jeg selvfølgelig ikke er hjemme, og sandsynligvis får svært ved at optage noget, så det vil betyde en stor nedskæring i mit antal af videoer. Men jeg vil lige sige, jeg er jeg er glad for jer, der har subscribet, og har været glad for jer, der har synes godt om mine ting, fordi det er selvfølgelig sjovere, når folk synes om ens ting, men vil der måske komme et par videoer ind imellem, fordi eller jeg er kun hjemme hver anden eller tredje uge, så jeg vil ikke kun sandsynligvis kunne optage der, men det kan være, der kommer lidt, men det kan også være, der ikke kommer noget foreløbigt. Så ellers vil jeg sige, vi ses, og forhåbentlig er der nogen, der vil efter mit efterskoleophold, måske stadig er aktiv på YouTube, så måske jeg kunne vende tilbage til, måske, jeg ved det ikke. Vi får se til den tid, 10 måneder, det er lang tid, men altså, mig Peter Fragner, der siger tak fordi I så med, og tak fordi I har vist opmærksomhed til min channel, og vi ses.